Syddanmark, men han ønsker ikke at kommentere sagen. Og så har vi en god nyhed til forældre. Nu bliver det formentlig nemmere at få teenagebørn til at slå græs, for i dag blev en ny smart græsslåmaskine præsenteret, og den kan styres fra tidens mest populære tv-spil. Græsset i Horsens er det seneste år blevet slået af Asbjørn Andresen. Han har brugt denne fjernstyrede model. Det er jo nemt, i stedet for at gå og slæve rundt med maskinen op ad sprogninger. Så er det jo noget nemmere at styre sådan en. I dag blev en ny model præsenteret. Den kan køre meget mere automatisk. Køretøjet kan selv regulere sig ind og køre for eksempel en ret linje, selvom om det skulle skride en smule ned ad skrænten. Græsslåmaskinen kører ved hjælp af nøjagtig GPS-styring. Den ville jo blive meget nemmere, jo, at man kan lægge koordinater ind, og så kan den selv køre frem og tilbage. Og skulle den lave en helligdag, så kører den tilbage og slår hen over helligdagen, så den kommer væk også. For at lære maskinen, hvor den skal køre, kan den styres af en controller til spillemaskinen Wii. Det var egentlig en idé, som opstod sådan en sen fredag eftermiddag i robotlaboratoriet. Hvis man så gerne vil have køretøjet til at dreje lidt, så kipper man den så til den ene eller den anden side. Er det nemt? Ja, det er nemt. Skal vi bare prøve. I løbet af under et minut, så har de forstået, hvordan man kører frem og tilbage med det, og synes, at det er meget nemt at finde ud af. Når maskinen ved, hvor den skal køre, skal den ikke længere styres, men blot overvåges. Skal vi få flere fjernbetjente ting, jamen, så skal der også være nogen til at styre dem, og der skal også være nogen til at lave det på et eller andet tidspunkt. Der vil gå 3-4 år, før modeller kan fås til parcelhusplaner. Ja, fordi prisen, den store model uden GPS, den koster 230.000 kroner, og med GPS, der formodes den at lande på 300.000 kroner. Dagens kryds og tværs huserer i den vestlige del af